industrisamfundet, det masseproducerende industrisamfund, hvis dagsorden var, at der skulle produceres en masse relativt billige fysiske produkter til mange danskere. Det samfund, som vores forældre udviklede til at være verdens rigeste samfund, det samfund, det er vi nu ved at afvikle. Det hedder Velfærdskommissionen, det hedder Globaliseringsrådet, det hedder Innovationsrådet. Alle sammen regerings- og frivillige initiativer, hvis formål er at bidrage til besvarelse af spørgsmålet. Hvad skal Danmark leve af, når vi ikke skal leve af at producere radioer og tv-apparater og skibe og maskiner og en masse andre fysiske enheder? Hvad skal vi så leve af? Og det er jo i grunden det ledelsesspørgsmål, som samfundet, som regionerne, som virksomhederne står overfor nu, i en situation, hvor mindre end 20% af den danske befolkning går på et normalt, og det vil sige gammeldags, fysisk arbejde, men i virkeligheden bevæger sig ud i det, vi kalder viden, oplevelses- og servicevirksomheder, hvor mennesker ikke laver noget i den gammeldags forstand af ordet, bestiller noget.